Jeg har taget udgangspunkt i to eksempler, hvor til jeg har brugt oplysning 1 og oplysning 2 som eksempler. Og ved oplysning 1, der har jeg afstemt et stofreaktionsskema og et ionreaktionsskema, hvor at jeg til eksempel nummer 2, altså for oplysning 8, har afstemt et stofreaktionsskema, men ikke noget ionreaktionsskema. Og grunden til, at jeg ikke har afstemt et ionreaktionsskema, er, at der ikke indgår nogen tungt opløselige iondannelser her, og der bliver altså ikke skabt, eller der sker ikke en fællingsreaktion, og det giver derfor ikke nogen mening at lave et ionreaktionsskema. Når man afstemmer et reaktionsskema, så skal det gå op på begge sider af den her pil, eller også kaldet et lighedstegn. Det er ligesom når man afstemmer en ligning i matematik, det skal altså blive op på begge sider. Jeg har først analyseret, hvilke ioner der ligesom indgår, og hvilke ladninger der er til disse. Og det ses her. Ag+, K2, 2+, NO3- og CrO4, 2-. Og således på den anden side Ag2, CrO4, K2 og NO3-. Derudover så fremgår det af reaktionsskemaet disse parenteser, hvor at i der står både AQ, men også S. AQ står for vand eller opløsning i vand, vandopløsning, og S står for salt. Det ses derudover, at i det jeg afstemmer reaktionsskemaet, så dannes der ligesom nye eller nye stoffer, oplysninger herovre på den anden side, hvoraf at dette er den, der er den tungt opløselige, og dette er tilskuerionerne, altså de letopløselige. Denne er den, der danner bundfald, og bundfald det er ikke noget, der som sådan ligger sig på bunden, men det er en ny iondannelse, der danner iongitter, og denne kommer derfor til at fremstå som værende bundfald. Jeg har således til dette eksempel også afstemt et ionreaktionsskema, hvor i at fællingsreaktionen indgår, altså Ag+, plus CrO4, 2-, og for at dette skal give minus, eller skal give mening, hedder det, så skal der herover være Ag2, for at disse to har samme ladning. Det fremgår så her, at der bliver dannet de nye salte, eller de nye ioner, altså sølvkromat og kaliumnitrat, hvoraf at det sølvkromat er den tungtopløselige, og kaliumnitrat er som sagt den letopløselige. Hvis vi går videre til eksempel nummer 2, hvor jeg tager udgangspunkt i opløsning 2, eller opløsning 8, så er der hertil, som tidligere sagt, kun lavet eller afstemt et stofreaktionsskema. Der indgår her, der er det en opløsning, hvor i man blander SR, NO3-2 og KI. Altså strontiumnitrat og kaliumjodid. Når jeg afstemmer dette, så fremgår det også heraf, at der er nogle, ja, som jeg så sagde, så indgår der her altså igen disse parenteser, hvor der står AQ, som betyder vandopløselige opløsninger, eller opløsninger opløst i vand. Der er sket noget fra steppet her til her, hvorpå at jeg har tilføjet at skrive ionernes ladning, og om hvorvidt at de er opløst i vand. Som der står her, så SR har ladningen 2+, og derfor så skal NO3, altså der sætter vi en koefficient på, hvor der står i 2, for at denne ladning skal passe, da NO3 uden denne parentes med et total kun har et minus.
Dertil så blandes dette med kalium, som har ladning 1+, og jod, som har 1 ladning minus. Ud af dette der kommer de nye jondannelser, Sr2+, og for at dette skal gå op, så skal jod så være jodid, og derfor have et total, og denne ladning vil derfor være 2-. Derudover så får vi stoffet K+, NO3-. Men her vil man kunne narres til at tænke, at det skulle være K2, NO3, parentes 2, for at dette vil gå op med den vi allerede har, som hedder NO3, parentes 2. Men her, der vil det give mere mening, eller det vil være lettere, for nitraten at deles op, og sætte sig sammen med kun den kalium, der har 1+, i stedet for at der skulle være 2 kalium, og dermed give 2+, for at den vil passe til denne, vi allerede har, altså NO3, 2. Det ses altså, at der ikke er nogen fællingsreaktion, og alle større dannes altså ikke nogen nye salte, men bare opløsninger opløst i vand. Derfor så vil der de nye stoffer begge være letopløselige og henholdsvis strontiumjodid og kaliumnitrat.